så er vi ved at gøre autocamperen klar til at komme på tur. Og den er støvsuget og gjort ren. Nu skal den bare lige pakkes. Men inden da, så har jeg lige skilt bagdøren her i camperen, fordi at jeg skal have sat en ekstra tyverisikring herind i døren. Og nu jeg er her, nu er det her en Cartago van, så kan man jo se, at den er rigtig, rigtig fin isoleret i døren. Og det er et forholdsvis tyk lag, der sidder der. Men jeg vil lige benytte lejligheden, nu jeg er her, til lige at efterisolere den lidt, og så lægge sådan et støjdæmpende lag ind, mest af hensyn til musikken. Det bliver godt. Og efter at have besøgt nogle gode venner i Randers og fået brunch, så er vi nu nået til Bramslev Bakker, hvor vi går en lille tur. Og det kan godt være, at turen ikke er så lang, 4-5 kilometer, men det går op godt nok meget op og ned. Og sikke en skøn natur, der er herude. Fantastisk flot og fuglesang. Og vi har jo Maja Fjord lige dernede bag ved træerne. Det er svært at se lige nu. Men fantastisk og rigtig flot. Og så skal vi jo lige passe på alle de her kokasser, som jo beviser på, at vi går i en kombineret natur her, hvor der også er lidt større dyr. Og natten synger os i søvn. Kæmpe vand, du er mit hjem. Hvor som helst, hvor vejen går hen. Frihedens vind i mit hår. Og stjernerne lyser, hvor vi står. Så har vi lidt ro derinde. Kun en kaffe og et kort. Vi finder os selv i det ukendte. Og verden føles så stor. Når dagen falder og lyset svinder, tænder vi bål og deler et smil. For livet er her, og livet er nu. I vores campervan, Så fri og vild. kommer der lige en hjuldamper forbi, ser det ud til. Den er godt nok fin. Jeg har engang læst noget om en turbåd på Maja Fjord. Så må ikke det er den. Det må vi lige prøve at undersøge bagefter. Nu kan vi i hvert fald foreløbig lige filme den, mens den sejler forbi.